Hej, jeg hedder Alice. Jeg tror ikke lige, der stod på duftetesten, at jeg skulle være sømand. I hvert fald også slet ikke sejlskibssømand. Men jeg er lidt statskundskab. Jeg kan skænde pjol fra Aarhus Universitet i 1992. Men heldigvis så... og det er egentlig meget betegnende for mit liv. Jeg mødte min mand, min dejlige mand. I 1991, så blev vi gift, 92. Og han har ikke... jeg tror ikke, han har boet i årene. Jeg tror, det er saltvand, tjære og sådan. Så på et tidspunkt, så blev det sådan en nødvendighed, at det, vi skulle med vores liv, det var at købe et skib, så drive det og sejle det sammen. Så i dag, der er jeg bedstemand på havet. Og så plejer gemalen Henning, han plejer at sige, det er mig, der er kaptajn, men det er min kone, der er redder. Og sådan tror jeg egentlig, det hænger sammen. Det er vores fælles liv og vores fælles... Ja, det er vores arbejde og vores livsform og vores hverdag og vores hjem at være og bo her sammen med havet på havet. Det tror jeg, vi trives med det begge to. Vi har snart boet her i 10 år. Den 1. december 2003 flyttede vi ombord. Når vi stadigvæk bor her, så er det af nød. Det ville være dejligt at have et sted i land. Ikke for det er smart nok at slippe for køen på motorvejen, når man er på vej på arbejde. Men så på nogle punkter er det selvfølgelig rart nok at bo ombord, men vi er på konstant. Og det er meget svært at holde en fridag, når man har sådan et stort gammelt sejlskib, der er bygget af træ, som står og råber, at nu vil det gerne smøres igen. Så derfor ville det være rart at kunne tage en fridag i land og have et sted, hvor der ikke der er ikke helt sådan råbt gore. Så det er bankmanden, der synes, det er en god idé, der ikke bor ombord. Men der er også fordele ved det, ja, så er vi her jo og kan passe på skibet og være over det. Så ja, så det er havet, og det er os. Og det håber vi, det bliver ved med at være. Fordi selvom der er mange sorger og bekymringer, især økonomiske med sådan et skib her, så er der absolut også rigtig mange glæder ved det.